Jeg hedder Marie, og jeg er taget ud for at opstøve de gode historier. De historier, der inspirerer os andre til at gå efter vores drømme. Jeg skal snakke med en hel masse spændende personligheder i vidt forskellige erhverv. Vi skal hylde de, der turde gå efter drømme. Vi skal høre, hvordan det hele startede. Jeg håber rigtig meget, I har lyst til at følge med. Det her er Selfmade. Hej, og velkommen til det her afsnit af Selfmade. I dag der sidder jeg med Anne-Mette Foss. Anne-Mette Foss Fritjof nu. I dag sidder jeg med Anne-Mette Foss Fritjof, som til daglig blogger på bloggen annemettefoss.dk. Så har du vundet den store bagedyst. Du har også inddappet arkitekt og tegnet flere forskellige bygninger i København. Mm. Men lever i dag af at blogge og skrive kogebøger og være vært på Sådanne. Tusind tak, fordi du havde lyst til at være med. Det var da bare det mindste. Vil du ikke fortælle lidt om, hvad det er, du laver til hverdag, og sådan, hvad det er, du bruger mest tid på? Jo. Du nævnte de tre ting, som ligesom er tre ben, min virksomhed står på. Bogudgivelser, blog og tv. En tredjedel af min tid går med at forberede mig til tv, og de jobs, jeg har, der hvor jeg sidder og interviewer folk, sætter mig ind i, hvad der er for nogle mennesker. Så går cirka lidt mere end en tredjedel med bloggen, og resten går så faktisk til min bogudgivelse. Altså, jeg arbejder ugentligt på et eller andet med en bog altid. Jeg har udgivet en del bøger efterhånden. Men bloggen er mit, altså, det er min hovedindtægt, og det er også det, som jeg bruger mest energi på. Okay. Men du var jo arkitekt inden da. Og hvordan kan det så være, at du valgte at lave lige det skift? Fordi det virker ikke umiddelbart som to verdener, der ligner hinanden. Nej. Det var heller ikke planen. Det var tilfældigt. Jeg var med i bagdysten, eller den store bagdyst, og vandt det. Og havde egentlig en god arkitektkarriere foran mig. Pludselig så havner det her på en eller anden måde. De appelsiner i min turban, altså, og så må jeg springe ud i det. Og jeg personligt ændrede lige en masse ting i mit liv på det tidspunkt, så jeg bare tænkte, hey, nu prøver jeg at tjene nogle penge på det der bagedyst, og tog ud og stod og leverede kager i en helt masse store centre, og mødte Danmark og fandt ud af, jeg er rigtig god til at snakke med mennesker. Og så har jeg altid haft en drøm, inden jeg vandt en stor bagedyst, mens jeg var arkitekt, om at jeg gerne ville formidle, jeg vil gerne skrive bøger, jeg vil gerne lave tv, radio. Planen var, at det skulle, altså, skulle handle om arkitektur. Ja. Det kan man så til at handle mere om kager og om livsstil og børn. Ja, for du tjener også penge på at have din blog. Ja. Og hvordan fungerer det? Jamen altså, jeg er jo stolt af at tjene penge på det. Jeg synes, det er mega fedt at kunne repræsentere virksomheder igennem reklameindtægter, så længe at det er reklamer, jeg synes, der er fedt at lave. Jeg kommer af en familie, hvor vi altid arbejder med markedsføring. Jeg har altid gerne vil arbejde med marketing, og jeg synes, det er helt vildt sjovt at sidde og udtænke blogindlæg, der skal brande en virksomhed og et produkt, som jeg rent faktisk står indenfor, og så finde en personlig vinkel i det. I den forbindelse bliver jeg nødt til at høre dig, om du nogensinde har reklameret for et produkt, du ikke selv kunne finde på at købe. Ja, det har jeg, og jeg tror, alle bloggere har prøvet det på et tidspunkt i deres karriere. Det vil jeg håbe, at de i hvert fald tør stå ved. Jeg har engang blogget omkring noget, der havde med noget internethandel at gøre. Og jeg handler på nettet, det gør vi jo alle sammen, men hvor jeg ligesom havde fundet en personlig vinkel i, hvordan jeg vil handle på den her måde, og hvad jeg vil handle. Og bagefter ligesom bare må erkende, det her det kommer jeg ikke til at bruge. Selvom jeg har sagt ja til det og tænkt, det her det er der noget for mig. Og så ligesom sige, okay, der skal jeg være bedre til at spotte, hvor er den ægte historie. Og den læring skal vi alle sammen have. Alle mennesker sidder i et job på et tidspunkt, de fortrød at sidde i, eller havde en veninde, de var ked af at have og lavede om på. Eller, altså, sådan er det. Livet er fyldt af små fejltagelser. Nu nævner du selv det her med at have den ærlige historie. Fordi blog handler jo i særdeleshed om at dele ud af sig selv. Men hvor sætter du grænsen for, hvad der er sådan Anne-Mette helt personligt, og hvad er annemettefoss.dk? Det er godt, du siger det personligt, fordi jeg synes, der er forskel på privat og personligt. Ja. Og jeg arbejder rigtig meget med alt det, der er personligt. Og har. Jeg tror, at min grænse for, hvor min privatsfære ligger, er meget tæt på mig selv. Og for andre, så har de brug for lidt mere privatliv. Men jeg har ikke brug for specielt meget privatliv. Nej. Jeg skal bare vide lige præcis, hvad der er privat. Og det ved kun jeg jo, og min mand og mine veninder. Ja. Hvad for nogle ting, jeg aldrig fortæller om åbent. Men jeg synes, sådan en, altså jeg udtaler mig ikke om mit sexliv. Nej. For eksempel. Det er der jo nogle blogger, der er helt åbne med. Nøgenhed. Jeg passer ret meget på med at være for nøgen. Fordi jeg, i med det lyder måske fjollet, for jeg elsker folk, de bare nøgenbader og sådan noget.
Men der går min grænse, og det er måske nogle fjollede punkter. Jeg har ingen problemer med at snakke om skilsmisser og smerte i livet og spiseforstyrrelse og alt muligt andet, jeg har været igennem. Men der er nogle lidt stereotype grænser, jeg har der. Hvad drømte du om at blive, da du var 13? Der drømte jeg om at blive arkitekt. Ja. Og det var sådan en detour, hvis man kan sige sådan, fordi der startede drømmen om at være arkitekt. Jeg var i praktik i Vejle, et arkitektfirma. Og så fandt jeg ud, at jeg skulle ikke være arkitekt. Så ville jeg være jurist, så ville jeg journalist, og så ville jeg være arkitekt igen. Men så var det altid sådan noget at gøre med noget, hvor jeg kunne skrive, noget jeg kunne regne på. Nu er det mest bare det der med at skrive, og så bruger jeg min interesse for markedsføring. Ja. Jeg er hoppet i bilen med Anne-Mette Foss for at finde ud af, hvad hun laver på en typisk arbejdsdag. Jeg tror, at det vi starter med er at tage ud og pleje et af hendes samarbejder. Og så tror jeg, at hun får et manus på et program, hun skal lave på Sun Danmark i morgen. Vi har lige været ude og besøge en af mine samarbejdspartnere, hvor jeg skulle lige hente nogle ting, som jeg skal fotografere og lægge på bloggen. Og så havde jeg lige et spejl, det har jeg bag bilen nu, som jeg skulle hente. Så fik vi lige en kop kaffe med hende og klarede det, hvad skal man sige, den del af mit netværk en lille smule. Jeg har været inde og kigge på din Instagram. Jeg har fundet et post, og jeg plejer at læse caption op, og så høre, om du kan huske billedet. Ja. Men jeg vil sige, at det der er med dig, det er, at de er meget beskrivende, mange af dine posts. Det skriver mig lige bag øret. Ja, jeg skal være mere mystisk. Ja, du er ikke særlig mystisk. Caption er reklame. Dette smukke armbånd har jeg designet. Det kan købes for 5,99, og overskuddet går til spiseforstyrrelser og selvskade. Køb armbåndet på Jewelry by AD, og husk at leve i nuet. Det er jo det her armbånd, jeg har designet i forbindelse med Jewelry for a Good Cause, som blev lanceret sidste år. Jeg går ret meget op i at bruge mine personlige fortællinger til at både helt iskoldt tjene penge til mig selv, fordi det synes jeg er den mest troværdige måde at gøre det som blogger. Være ærlig og åben og personlig. Men også til at forhåbentlig skabe noget værdi for andre, eller sætte fokus på ting, der ligger mig særligt på sind. Og det her, det er til fordel for landsforening mod spiseforstyrrelser og selvskade, fordi jeg selv har haft bulimi som teenager. Og jeg synes, der er desværre er det en af de sygdomme, der får lidt for lidt opmærksomhed. I den forbindelse, føler du så, at du som influent og som blogger har et ansvar over for de, der følger med? Jeg føler, jeg har et kæmpe ansvar. Jeg synes,
Wow. Det er derfor, det er så svært, det der med at lave reklameindhold. Og jeg har rigtig meget reklame stort til, man skal jo skrive reklame på alt nærmest, ikke? Ja. Og så holde fast i, at det er troværdigt, og holde fast i, at man rent faktisk mener det, man siger. Det er mega svært. Ja. At finde den balance. Fordi der er også, nu har jeg en følgerskare, der er sådan forholdsvis voksen, de er primært mellem 18 og 45, men der er også børn, der følger med. Fordi jeg jo bager rigtig mange kager også, og det er jo rigtig mange teenagepiger, der elsker det. Og så står jeg der og på en eller anden måde for tynd til at bage kage. Altså jeg er for tynd til at være sådan en kagekone. Det er der mange, der synes og skriver til mig. Og tror ikke på, at jeg selv spiser kage. Altså jeg æder som en hest. Jeg må have et sindssygt stofskift. Ja, altså, det tror jeg virkelig, du har. men altså jeg... Wow, jeg synes, man har et mega ansvar. Og jeg synes særligt det vigtigste ansvar nu med de tendenser, der er i tiden, det er at bare at være naturlig. Lad være med at tagge no filter og no makeup og prøv at lade være med at sætte fokus på, at i dag er naturlig, for at få likes på at være naturlig. Prøv bare at være naturlig. Lad os gøre det naturligt at være naturlig. Afslutningsvis kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre dit bedste begynderråd, hvis man gerne vil ind i hele den her blog somi verden eller gerne vil måske begynde at bage kage. Ja. Jamen altså det der med, det jeg jo lever af er formidling. Bottom line. Skrive, udgive bøger, lave tv. Og hvis man gerne vil det, som jeg altid gerne har ville, så skal man lade være med at sige, at jeg vil gerne være tv-vært. Mere det der, jeg vil gerne arbejde med formidling. Og så se hver eneste projekt og hver eneste skridt, man tager på vejen, som en byggesten til det der endelige hus, man bygger i den anden. Det kom fra arkitekten, det her. Hold op. Men det er de der referencer, vi bruger, ikke? Eller jeg arbejder med. Men altså se hvert skridt på vejen som en byggesten. Lad være med at stresse for meget over det endelige mål. Bare tag livet, som det kommer. Jeg er 34 nu. Jeg regnede ikke med, at jeg skulle sidde her nu. Jeg havde virkelig håbet på, at jeg skulle sidde her meget før. Men alt det, jeg har lavet på min vej, har givet mening. Nu var jeg sat tilbage. Man skal turde sige ja til meget mere, man regner med. Ja. Bare sige ja. Altså, det synes jeg simpelthen er en så fin ting at slutte af på. Tusind tak, fordi du havde lyst til at være med. Jeg har også sagt det til dig, vil jeg bare sige. Rigtig mange gange har jeg sagt til dig. Hop med, Marie. Sig ja. Ja, jeg siger også ja til rigtig mange ting. Det, vi husker alle sammen at sige ja, og så håber jeg, at I vil sige ja til at gå ind og følge Anne Mette og læse med på hendes blog. Så håber jeg, at vi ses i næste afsnit af Selfmade.